Hej alle sammen og velkommen til den her video, hvor jeg står ved siden af, som ikke har noget skin. Du har ikke noget skin desværre. Nå. Så hun er bare stiv i dag, men det er også okay. Så det her er vores første let's play. Så ja, vi skal egentlig bare begynde. Senere hen så kommer en af vores andre venner, som hedder Victor. Så ham får I også lige lov til at møde. Jo. Jeg har allerede uld. Ja, jeg snyder. Snyder ikke. Det var fordi der var nogle noget ulve, som havde dræbt nogle får, og så fik jeg lige nogle ting nu. Skal vi egentlig bruge sammen det? Nej, vi laver hver sit hus. No! Jo, Nina, kan du ikke godt lige gøre noget ved din lyd? Jeg synes, du er ret lav. Lav? Jeg kan da ikke. Altså, jeg kan næsten ikke høre dig. Yes! Hvad? Nej. Skru da op for mig. Altså, seriøst, hvad sker der lige for din lyd, mand? Jo, man. Okay, nu er det meget bedre. Og nu er det ikke så godt igen. Hvad sker der? Det ved jeg ikke. Det er godt, det her. Jeg prøver at se, om jeg kan finde et tempel, fordi at jeg spawner ved siden af en ørken. Jeg synes, vi skal bruge sammen. Nej, Nina. Okay, skriv i kommentarerne, hvis I vil have mig og Jesper sammen. Nej, jeg gider sgu ikke. For Victor kommer jo også ind på serveren. Husk nu det. Og han vil gerne bruge, altså det er ikke fair, hvis vi bor sammen, og han bor alene jo. Jo. Nina, nej. Det er bare fordi, du ikke orker at bygge dit eget hus. Hvad så? Ja, hvad så? Ja, hvad så? Din dårlige prut. Seriøst. Ja, Det er en jungle. det mener du ikke. Tag lige nogle ting til mig. No way. Og jeg kan se en jungle så lige meget. Wow, junglen og ørkenen er lige ved siden af hinanden. Yep. Er det normalt? Ja, faktisk. Wow, der er sådan lidt lag, hvor jeg ikke kunne spise. Så skal du bare begynde at holde den. Sådan i. Sådan, ikke? Ja. Er det jungleknip? Jeg hugger lidt noget jungletræ. Gør jeg ikke. Altså, jeg kan finde et jungletempel eller coco beans. Ja, det er derfor, jeg hugger træ, fordi at man skal ligesom bruge det. Melon! Jeg har fundet melon. Ja, okay Nina, jeg er lige ved siden af dig. Aha. Nej, det er min melon. To min melon. Jeg tror, min melon. Det er noget sjovt. Altså, i Lord of the Rings, ikke? På elversprog, ikke? Der betyder melon ven. Melon. Det vidste jeg ikke. Der er ikke så mange, der ved, men det ved jeg altså. Er det fordi, du er en elver? Ja. Elvergirl. Ej, det er jeg ikke. Der er virkelig Lord of the Rings en gillion gange. Billion. Det betyder gillion. Er gillion højere end billion? Jeg tror ikke, der er noget, der hedder gillion. Jeg har i hvert fald set det virkelig mange gange. Måske det. Det kan være replik næsten. Yes. Ja. Kan man egentlig lave en cocoa bean farm? Ja. Kan man så bruge et jungleboot? Ja. Okay. Kom der. Hvad var det der lige? Nå, bare vent lidt, mens vi venter på Nina. Man kan heldigvis ikke høre, hvad fanden der foregår bag hendes skærm. Oh my god. Hov, jeg skal lige bruge 3 sten mere. Hallo. Hvad skete der lige? Min lillebror banker på min dør, men det skal vi se. Okay, men hvor skal man bruge jungle for at lave det? Fordi at man kan kun gro cocoa beans på Junglewood. Sådan er det bare, det er ikke mig, der har lavet reglerne.
Oh my god, det er pissmørkt hernede. Jeg har ikke nogen fakler. Så undskyld, hvis jeg overhovedet ikke kan se en skid på min skærm. PS, fortæl os lige, hvilken synsvinkel I gerne vil have i mig eller Ninas. Eller om vi skal skifte hver andens episode for at filme. Ja, eller der kommer ikke det andre det. Ja, tak. Okay, nu skal jeg seriøst lige finde nogle fakler. Eller noget kul, mener jeg. Jeg har fundet noget jern. Jeg skal have en kæmpe farm. Skal du have en kæmpe farm? Det skal jeg også. Jeg mangler kun pumpkin. Jeg mangler gulerødder og sådan noget. Ja, jeg mangler også gulerødder og sådan noget, men pumpkin det er det vigtigste. Synes du? Det synes jeg godt nok ikke. Nej, jeg har en idé. Hvad? Jeg vil prøve at være vegetar. Nej. Jo, virkelig. Inde i spillet, mener hun. Nina kunne ikke overleve at være vegetar i virkeligheden. Nej, så ville jeg ikke kunne få spare ribs. Der var en gang, hvor jeg prøvede at være vegetar, ikke? Og der var på sommerferie, ikke? Og vi skulle grille, og så skulle jeg grille spare ribs. Så jeg var vegetar i 4 timer, lige indtil jeg skulle have aftensmad. Var du kun vegetar i 4 timer? Ja, det er min rekord, jeg har været vegetar. Mine forældre gider ikke lade mig være vegetar. Jeg må ikke engang prøve det. Fordi altså, jeg elsker seriøst dyr. Jeg gør det ikke bare fordi, at du ved, at der er nogen, der synes, det er sejt. Hvorfor sådan sejt, og man er sådan, hvad, jeg er vegetar, fordi jeg elsker bare dyr, bla bla bla, når det faktisk ikke gør, de er bare totalt meget ligeglade. Sådan er jeg ikke. Jeg er bare vild med dyr. Men ja. Min mor og far vil godt lade mig blive vegetar, de ved bare, at jeg ikke gør det. Det er derfor, de lader dig gøre det. Fordi de tror ikke, at det ikke kan lade sig gøre. De er bare så, ja, det må du gerne i dag. Ved du hvad, du spiser alligevel spare ribs inden for de næste 4 timer. Ja, heller ikke med det, Nina. Det må jeg nok sige. Du tror, det er rekord, du har været vegetar i 5 timer. Oh my god, jeg skal virkelig op på den her grotte lige om lidt. Ja, det er insane. Yes, har vi game rule på. Vent. Og skriv i kommentaren, hvis det ikke gider have, at vi har det på, fordi så tager vi det igen. Ja, fordi jeg var lige ved at dø, så det var ret rart, hvis jeg lige beholder mine ting. Bare skriv det, fordi vi kan godt tage det igen. Mhm. Nina, gæt lige, hvor meget jern jeg har. Nej, seriøst gæt. 24. 33. What? What? Og jeg får et æsel. Det elsker mig. Du har ikke nogen sædel, Nina. Det lægger lidt, når jeg ødelægger blocks. Det er bare fordi min computer ikke er særlig god. Og så er den her. Jeg har fundet en kat, Jess. Jamen, du har ikke nogen fisk, Nina. Jeg vil have bone. Jeg har 3 bones. Nej, jeg vil sgu da gerne have en hund. Men jeg vil sgu da også gerne have en hund. Men jeg vil sgu da allermest have en hund. Hvad så, hvis din hund den siger ja på første besøg? Så vil jeg bare have flere hunde. Nej, så gemmer jeg det til noget bone meal eller sådan noget. Åh. Så skal jeg jo kraftedeme betale mig. Okay, cocoa beans. Nej, jeg har allerede cocoa beans. Jeg har 13. Jeg er alt for sulten. Jeg fornemmer, du er ligeglad. Hvad? Jeg fornemmer, du er ligeglad. Oh my god, den her zombie, den er godt nok virkelig langsom, fordi det lægger så meget. Ja. Godt til dig.
Nu har jeg bare endnu mere jern. Nina. Jeg kunne ikke høre dig lige før, det var rigtig trist. Ja. What, har du først fået det achievement nu? Ja. Det er trist, Nina. Okay, jeg kan ikke komme op herfra, hvilket jeg synes er endnu mere trist. Okay, sådan ret tæt på overfladen. Ah! Holy macaroni. Sådan seriøst, jeg var lige ved at dø. Jeg har et halvt år. Det er godt bygget. Vent, hvad? Vent, jeg har alle mine ting. Men det var fordi, de forsvandt lige et øjeblik, og så var bare sådan, what? Men jeg har fået en ulv, den beskytter mig. Seriøst? Kom ved mig, ulv. Ja, fordi jeg døde, så spawnede jeg ved spawn, og så der fik jeg... Det er så meget godt på. Nej! Bare en. Betal mig. Det er net, Nina, bare dræbe et skelet. Men jeg har ikke noget. Den mini-zombie efter mig. Der er creeper efter mig. Yes. Jeg har brugt mere, så du dør flere gange i det. Hvor er du streng. Jeg havde bare ikke noget mad, okay? Det er ikke fordi, jeg er dårlig eller noget. Oh my god, Nina, hvorfor lægger det så sindssygt meget? Undskyld. Altså, den anden computer er sådan set bedre end den, du havde, eller den, som du bruger nu. Tak, Vorse. Den dræbte mig lige. Den dræbte mig lige. Nej, jeg mener, den hjælper mig med at dræbe en gris. Nej. Nå, nu det. Den hjælper mig med at dræbe en gris. Ja, det er der nu det. At den hjælper mig med at dræbe. Nej, jeg vil lige noget stone. Jeg kan. Jeg vil achievement for det. Det er bare ikke noget. Nå, det går du bare lige efter, Huni. Tak. Den dræbte den bare sådan. Aha. Ej, seriøst, mand. Jeg har bare virkelig sådan... What? Jeg fik en bue for at dræbe et skelet. Oh my god, Nina. Har du ikke nok til en seng? Sådan der, nu kan jeg finde tilbage. Når det bliver morgen, så vandrer jeg ud i ørkenen. Dun, dun, dun. Jeg skal have den der edderkop. Yes, hvor lang tid har videoen varet? 13 minutter. Okay, og hvor lang tid skal det være? 10 minutter. 20 minutter? Okay. Ja. Det er godt, det er hurtigt. Okay, jeg fik alle de der ting. Nej, hund, du skal ikke gå over og dræbe skelettet. Det gider jeg ikke til. Det går altid efter skeletter. Okay, det er fordi, jeg gerne vil have de der ben. Jeg vil gerne knæve. Jeg skal også dræbe skeletter. Sådan der, nu healer jeg igen. Hvor blev min hund af? Den er væk. Oh my god, er det en Super Pigman? What? Det er actually. Hvad er der? Hvad er det der? What? Den despawnede lige. Ja, hvad var det? Og jeg ved det ikke. Oh my god, nej. Det var en creeper sprang i vandet, og der er ikke noget, der eksploderede. Fedt. Der er et skelet, der skyder efter mig. Men jeg er på lang afstand, så hvorfor? Yes, det var Hero Brian. Hvad? Det var Hero Brian. Nej, det var ikke. Haha, Nina. Herobrine er ikke engang i Minecraft længere. Men jeg har 2 økser i hænderne. Det var ikke meningen. Det var meningen, jeg skulle være derhen. Okay, seriøst. Hvor bliver min hund sådan lige af?
døde også. Nu står vi lige. Dræbte. Oh my god, den er her igen. Der er sådan nogle ørkenezombier. Det er helt nyt. Hvad? Der er ørkenzombies nu. Seriøst? Den hedder en husk. Ja, jeg var også bare sådan, hvad fanden er en husk? Da jeg så, at det var i spillet, ikke? Og så er jeg bare, okay, det er jo bare sådan en zombie, der spawner i ørkenen. Ja. Og den er pisse hurtig. Nå. Men jeg tror måske lige, jeg har mistet min hund. Der er også en af grundene til, at jeg altid får min hund til at se. Det er lige meget. Den er bare ny. Okay, de der husks, de er virkelig skræmmende. Jeg vil lige prøve at dræbe en og se, hvad de dropper. Okay. Oh my god, de er pisse hurtige. Altså sådan seriøst. Okay, de giver bare nogle run flash. Bare. Ja. Prøv at tænke på, at det er deres kødbjæs. Jo. Det kan du ikke sige bare til. Jeg har tænkt mig at bruge lidt den her gang. Yep. Oh my god. Når bliver det morgen? Hvornår bliver det morgen? Og hvorfor man får 3 døre ud af at lave en dør? Regner det nogensinde i ørkenen i virkeligheden? Det ved jeg da ikke. Det ved jeg heller ikke. Nogle gange Nu regner bliver det. det morgen. Min hund er tilbage. Her er hun. Så nu er den død. Så du vil gerne have den døde? Nej, Jo, du vil. det jeg siger. Hvordan har jeg ikke fundet noget tempel? Altså sådan seriøst, den her ørken er kæmpe stor. Er det også det, du leder efter? Nej. Og jeg hørte lige en zombie ved dig. Ja, det er lidt lettere. Og det dør. Jeg er lige så hårdt over. Så mange vil på en gang. Jeg kan ikke klare det. Oh my actually fuck. Nina? Ja. What do I see in the distance? I Ej, call nej. it a temple. Ej, Jess, det mener du ikke. Du må ikke teleportere, mener jeg. Det gør jeg heller ikke. Så får jeg en hund. Gør du? Gør du, Nina? Jeg har fået en hund. Men jeg gider ikke have en til. Nej, jeg vil også gerne have kun en. Okay, vent. Lad os se, om der er noget godt. Er min hund herinde? Kom så, Rose. Jeg får min hund til at sidde inde i mit hus. Du har sgu da ikke noget hus. Ja. Smukt. Kom nu herned, fanden, man. Jeg kan jo teorien godt få en tur, men jeg bare ikke. Jeg står holder øje med tiden, så jeg ved ikke, hvornår det er. Ja, Okay? Nina. Det er nok det, jeg gør. Fanden! Oh my god. Mate. Sit. Sådan der. Jeg fik min hund til at sætte. Godt. Defuse the bomb. Okay, første kiste. Det var ikke god. Anden kiste. Diamanter og en sadel. Og en enchanted book. Det er sådan lidt bedre, ja. Og så kommer der et notch apple. Det der enchanted golden apple. Jeg ved godt, hvad det er. Og så kommer der flere diamanter. Flere enchanted books. Og en hel kun en masse sadel? knogle. Nej, jeg har kun én. Jamen, har du kun en sadel? Nå, jeg tror at du spurgte mig, om du måtte få min sadel. Nej. Det gjorde du sidste gang. Ja. Fordi du var
Kom så, Vorsi. Jess, holder du øje med tiden? Ja, jeg har jo lige sagt det 2 sekunder siden, mand. Okay, Nina, vi ender videoen her. Okay? Nå. Så vi ses næste gang. Like, subscribe, og jeg håber, I kan lide videoen. Kommenter, om I vil have min synsvinkel eller Ninas, eller om vi skal have en... om vi skal have